Jamen, vi har valgt JobMatch Profile, fordi vi har i høj grad brug for at vælge de rigtige medarbejdere til vores produktion. Vi har i høj grad brug for, at de har de rigtige faglige kompetencer og de rigtige personlige egenskaber. Det er meget vigtigt for os, at vi får de rigtige medarbejdere ind til at udføre de forskellige opgaver. Når vi bruger JobMatch Profile, jamen, så har vi jo mulighed for at skrive en kandidatrapport ud, hvor vi får de vigtigste oplysninger omkring kandidaternes faglige kvalifikationer med de spørgsmål, vi har stillet til dem inden. Men vi får også en rapport på de vigtigste personlige egenskaber. Og hos os, der har vi jo så ligesom valgt at sige, at okay, der er faktisk nogle bestemte ting, der i vores produktion er vigtige, at vores medarbejdere de besidder. Derfor er det selvfølgelig også vigtigt, at de produktionsledere, som foretager interviewene, de også ligesom kan få undersøgt, jamen, besidder de kandidater, de har til interview, også de egenskaber.